De har besluttet sig for at tage det hele. Hud, knogler, indre organer, negle, hår, øjenæbler. Jeg kan ligesom ikke gøre fejl til. Jeg ligger bare her, på det kolde metal. Med lukkede øjne. De har lukket øjnene på mig. Jeg tror vist bare, at de ikke har lyst til at se to blanke øjne uden indhold. Hold nu kæft, hvor de larmer. Det er ikke til at høre sine egne tanker. Underligt. Jeg kan mærke, at de skærer fra øre til øre. Sådan vejen rundt om nakken. Hvis det ikke, at hud kunne være så elastisk. Og så den sav. Eller er det et bord? De kunne godt gøre det bare lidt mere nænsomt. Nu hamrer de med. Ja, hvad fanden hedder nu det værktøj? Bum. Melder til centralen. Vi er ene. Melder til centralen. We are on the spot. Det kilder lidt, når de ruder rundt i hovedet. Og man føler sig sgu noget lettere uden hjernen. Sådan let i humøret. Men det stresser altså med alt den larm. Sig mig, hvor mange er de? Jeg strider ikke engang imod. Nu mærker jeg noget koldt glide ned over brystet. Hvis jeg ikke tager fejl, så er det en slags kniv. Nå ja, en skalpel selvfølgelig. De tager godt nok ved. Forstår ikke, hvorfor min ribben skal knækkes. Skulle alt det genbruges? Nå, der røg hjertet. Det skal alligevel ikke bruges mere. Nyre, farvel. Lever, adieu. Mildt, goodbye. Tarmene, dem kommer jeg ikke til at savne. Tænk på alt det lort, de har lukket ud. Man bliver altså mere ren i sjælen af det her spektakel. Nej, der er en af de tilstedeværende, som spiser midt i al den her virak, midt i al larmen, midt i al stanken. Hvorfor spiser de egentlig? Også på film, på sådan et sted, på sådan et tidspunkt. Nå, de må vel have en stærk mave. Det kan man ikke sige om mig. Jeg har ingen mave mere. Hold nu op, hvor de arbejder. Er de på akkord? Har der aldrig oplevet noget lignende? Og kommer nok aldrig til at opleve det igen. Undrer mig over, at de ikke tog mine lunger ud. De kunne da bruges til skræk og advarsel. For ungdom. Manden røg for mange smøger. Og se ham nu. Et etui. Uden indhold. Men hvad rager det mig? Jeg er alligevel fortid. Nu åbner de mit øjenlåg. Jeg burde kunne se dem. Men der er helt mørkt. Så går det jo nok, at de hiver mine øjne ud. Væk. Væk med dem. Der er ikke meget tilbage. Noget at komme efter. Lige bortset fra mine tænder. Tror sgu, de har glemt dem. De er heller ikke så pæne, som dengang jeg var ung. Ny. Dugfrisk. Nej, der tog jeg fejl. De kan godt bruge mine tænder. Det knager noget i min tomme skal, når de vrikker med kæben. Men jeg tager det oppe fra og ned. Kan ikke gøre en her.